med jer inde i Jyske Bank. Er det ikke ved at være længe siden, jeg har lavet en lille video inden for jeres adresse på Vesterbrogade? Nu har jeg skrevet til jer et par gange, at I har ikke svaret mig. Jeg siger, at I har overtrådt nogle regler og love. Er det noget, vi skal snakke om, eller vil I bare lade som ingenting? Stik hovedet i jorden og gemme jer. Jamen, I kan jo ringe til mig. 22 22 77 13, så skal vi nok finde en løsning, hvis jeg har taget fejl, eller I har taget fejl. Så lad os få rettet op på det, ikke? Kan I have det godt? Hej med jer.